Telefonen ringer nemlig lige nu. Så er der endelig fødselsdag i Føtex. Der flyver rundt med tilbud, la-da-di-la-da-dum. Der er rigtig mange gode varer. For eksempel kan du få ham for kun 20 kroner. Du kan få min storebror for kun 20 kroner. Føtex er sej, vi gør mere for dig.